I 3F Roskildeegnen er vi vant til at arbejde politisk, og det gør vi også frem mod det kommende kommunalvalg her den 21. november. Og i samarbejde har vi lavet et initiativ, der hedder Byg til Vækst. Byg til Vækst, det er et projekt, som tager udgangspunkt i lokale arbejdspladser, det tager udgangspunkt i vores lokale uddannelsesinstitutioner, og det tager udgangspunkt i vores lokale arbejdsgivere. Derfor er det jo vigtigt, at vi får har nogle kandidater her i 3F, som bakker op om nogle af alle vores mærkesager. Og Torben? Jeg vil meget gerne medvirke til, at vi får skabt flere arbejdspladser her i vores kommune. Og her der tænker jeg helt naturligvis på 3F's medlemmer. Og jeg tænker på al den udbygning, vi skal lave, alle de mange borgere, der skal flytte til, de virksomheder, der skal have til, og alle de veje og fortog og cykelstier, vi skal have renoveret og gjort bedre. Det er det her samarbejde, der gør, at vi også sikrer, at de arbejdspladser, der bliver skabt, at det bliver på nogle ordentlige løn- og arbejdsforhold, altså overenskomstmæssige forhold. Og det ved jeg, det er noget af det, I har meget fokus på, det er efteruddannelse og videreuddannelse af jeres medlemmer. Og det tænker jeg, at Byg til Vækst er nogle rigtig gode rammer også at få at løfte hele det område. Jeg arbejder for blandede boliger i hele kommunen, og det er jo virkelig noget, der spiller godt sammen med Byg til Vækst-initiativet. Jeg tror på, at hvis vi kan blandede boliger til vores ældre, til vores unge, til alle, i alle dele af kommunen, jamen så giver vi vores børn mulighed for at møde folk fra alle samfundslag, og det tror jeg giver dem det bedste udgangspunkt, når de vokser op og skal ud og møde verden. At vi har jo over 200 unge mennesker, som søger praktikpladser, og det er jo også vigtigt for dem implementeret i hele den her proces. Ja, som lokalformand kan jeg kun være glad for, at I vil arbejde for vores mærkesager til gavn for vores medlemmer og til gavn for borgerne i Roskilde. Vi skaber vækst, samtidig med at vi tager samfundsansvar. Ja. Nu har vi lige hørt om de temaer, som vi kan arbejde sammen med og arbejder sammen med vores tre kandidater om. Men Torben, Susanne og Karim har jo også andre mærkesager, som også er mærkesager for 3F. Jeg arbejder for lokale fællesskaber. Noget af det, der gør Roskilde meget specielt, og noget af det, som er en af de store styrker ved Roskilde, det er vores lokale fællesskaber, som binder folk sammen og samtidig fungerer som et socialt sikkerhedsnet, når man har det svært. Det, som der interesserer mig rigtig meget, det er, at vi her i Roskilde Kommune skal have nogle ordentlige busforbindelser. Og det skal være med nogle ordentlige busser, det skal være med elbusser, således at det er rart for kunderne at køre noget lydsvagt, men det er også rart for chaufførerne. I Enhedslisten er vi jo rigtig glade for det her samarbejde Byg til Vækst, fordi vi tror, at det giver nogle gode muligheder for at få nogle af de borgere, de ledige, der er langt fra arbejdsmarkedet, i job. Så vi er sikre på, at der kan vi både skabe nogle arbejdspladser og sikre, at vi har et arbejdsmarked, hvor både løn og arbejdsvilkår de er anstændige.